Du har startet? Ja. Okay. vi skal ind på stuen, og så skal vi have sat gangstangen i gang med gangstativ, hvor vi først får den oprettet til siden, så hun kan nå jorden, og så til den gangstativ her. Og så hjælper vi den med at komme op og stå, hvor vi støtter minimalt, for ligesom at styrke den til den funktion. Men hvor meget skal jeg hjælpe til? Altså, jeg har den bedst med at se første gang. Hvis du bare lige står i baggrunden og holder øje, så er det fint nok, så klarer det selv, og så kan du se, hvordan det fungerer. Ja. Jeg håber, at han er rigtig godt derinde. Du mangler din chokolade, jamen det er godt, den har jeg med her til dig. Så du kan lige forklæde lidt, så du får noget ordentligt noget. Ja. Så får du træning lidt, eller hjælper de dig? Jamen, hej. Hun skulle gerne op for gangtræning. Okay, det siger vi bare, så flytter jeg mig lige lidt. Ja, så har jeg lige det. Altså, er I nu sikre på det der? Altså, jeg er ret nervøs for at komme op på min ben. Hvad nu, hvis jeg ikke kan klare det? Vi er her jo selv hjælp dig. Jamen, er I sikre på, at jeg godt kan klare det? Vi er helt sikre på, at jeg godt kan klare det. Jeg kører lige sengen lidt op højere op. Ja. Men hvad så, hvis du skal være der? Ja, jeg har jo til at hjælpe dig, sådan så du skal være der. Okay. Er I sikre på, at det er en god idé? Vi er helt sikre på, at det er en god idé. Du skal træne det knæ i venner. Det er jo vigtigt. Det er ikke min hofte, eller hvad der er det? Nå, så er min hofte. Men kommer det ikke til at gå rundt, da? Vi gør det jo stille og roligt. Det håber jeg sandelig, for hun skulle have nødt fald og brække det igen. Så du skal have dine ben ud over sengen en gang. Og jeg vil hjælpe stille og roligt med at få dine ben ud over. Ej, pas så jeg tager lige lidt fat i den. Pas nu på hende. Jeg ser, der gjorde ondt. Du er jo stadigvæk lidt øm efter operationen, så jeg kører lige sengen ned, så du kan nå jorden igen. Det vil være rart. Ja. Og så kører jeg lige hovedgadet op, så du bliver rettet lidt mere op, så du nemmere kan komme op og sidde. Du så prøver at rykke lidt længere ud mod kanten. Så får vi ikke angst i kanten, som så du kan få ved det. Men jeg kan jo ikke nå jorden. Nej, men det er derfor, jeg lige går og kan se lidt længere ned. Mit øjemål er åbenbart ikke så godt, som jeg troede. Og er I sikre på, at det ikke kommer til at gå ondt? Vi er helt sikre på, at det ikke kommer til at gå ondt. Altså, jeg er meget nervøs for det her. Det kan godt være, at du er lidt øm. Men vi er her jo til at støtte dig. Og hvis du ikke kommer op og får gået lidt, så bliver din gangfunktion jo bedre. Tror du, det er en god idé, Camilla, lige får nogle sko på, eller får de der strømper af, fordi de er rimelig glat på et hospitalsko? Ja, jeg synes lige pludselig, at din sko er forsvundet. De står derovre. Det er det grønne. Okay. Den kan jeg lige huske. Det kan jeg nemlig ikke. Mange ture sammen, hvor hun har de der grønne hunde på. Ja, det skal vi. Så det er så vigtigt godt med den her. Så, men bare det ikke går ud. Det er jo lidt nervøs for os. Ikke trælse. De har været meget dyre. Har de været dyre? Ja, så du skal ikke sige, at det er træls. Du går måske meget op i det med sko.
er et godt udtryk på, hvor man kan bruge lange ture. Ja. Så vil jeg jo anbefale nogle sko med en tykkere bund, som sidder lidt bedre på din fod. Piver, der du har det trygt, så. Det er lidt øft, men jeg tænker, jeg ikke brugte mig. Jeg synes, jeg brugte mig nok. Så vil jeg støtte lidt bag på dig. Og er I sikre på, at det er en god idé? Vi er helt sikre på, at det er en god idé. Og jeg er lige ved min side. Du prøver at komme godt fremover. Og så prøver du at tage små skridt. Fald er det. Og vi står lige her og støtter. Det hjælper ikke noget, du siger om. Det gør chancen på, om der står. Okay. Så skal jeg prøve at slappe i dag. Ja. Se, det går da fint, når det var så små skridt. Kommer jeg nogensinde ud og går med ture igen? Ja, det tænker jeg også, med de små skridt. Der går ikke mange gange genoptræning, så kan du bruge meget større skridt. Du kan høre skridtlængden på hver gang, du går. Jeg er altid lidt hårdt.